I can't leave the window. Or not a tripod set of the end of the tray. Watch it. Yeah, the cook was in the dog doing. Should I meet next time? I'll meet you. The am asking. We feel no? I'm asking. Are we going to drink? Out there. Yeah. Vi glæder os, og vi skal faktisk snart se. Okay. Jeg skal ikke. Jeg skal se virkelig meget fjernsyn. I 2 timer eller en. Jeg kan aldrig finde os nu. Men ja. Der er langt ud til, at jeg skulle ligge i min seng. Jeg har reddet dig. Jeg så det ikke engang. Og ved I hvad, hvis I så et Barbie-hus herfor, så er det væk, for jeg har solgt det. For 300 kroner er lidt sparkalde. 500. 300. Jeg fik 300 kroner for det. Det var stræk. Og I skal snart til at spille Uani. Vi er mega gode. Vi er kommet ud af huset flere gange. 2 gange med dør. Med dør på. Og sådan 10 gange med. Med bil. Bil er det nemmeste. Vi skal lige have det sige, hvad man skal bruge til at komme ud med bilen. Sådan en skruetingest. Et stik. Sådan en hvid lang tingest med 3 huller i. Og så et sted, hvor der sådan et lyn, eller hvad man nu kan sige. Benzin. Og benzin, ja. Og en nøgle til om det benzin. Den der lynting er altså strøm. Og... Ja, okay. og så husk den der til bagagerummet. Den skal man altså også bruge til at starte bilen. 2 nøgler. Den ene nøgle. Den er sølv, og den er gul. Den skal I altså holde i hånden, når I kører. Og et tryk på starten. Og så siger det pæmpe. Og hvis Granny stadig er vågen, så vil hun stå bare der. Hun står sådan her. Jeg vender tilbage. Ja. Og så står der et eller andet noget. Hvis vi spekulerer på, hvad vi spiser, så er det brændte mandler. Og vi har været med at købe det. På et blå marker. Var det ikke i borg? Nej, det var i går. Det var i går. Ved du godt, det er mandag i dag? Mm-hmm. Og hun er fødselsdag lige dagen efter Flo. Bro, hvis I kalder ham det. Det er ham, der synger om sydpå. Ja. Baby, jeg vil med dig sydpå. Ja, vi er verdens største fan. Og hvis I vil vide nogle ting om ham, så skriver vi i kommentaren. Ja, men vi tager lige hurtigt og siger nogle af tingene. Ja. Han har fødselsdag på min lille søsters fødselsdag den 14. marts. Eller hvad? Ja. Den 14. marts. Det tror vi, det har vi begyndt os frem til, men vi ved det ikke helt. Drinks. I skal vide, hvor han bor. Nej, drinks. Nu. Han bor på 18 Haslev. Det gør han overhovedet ikke, for det er der, hvor du bor. Okay, tag dig nu sammen. Han bor på Evej 2, bare lige for at I ved det. Ej, tag dig nu sammen, og det gør han ikke. Ej, det gør han altså ikke. Han du tager for højt, din lille. Vores lille søster sover. Det er min. Nå ja. Mit tvillinger. Det er min lille søster. Og min rigtige lille søster. Ja, og min rigtige lille søster. Og min pop lille søster. Ved du hvad, jeg er næsten ikke din lille søster. Ej, det er du er en måned større end mig. Måske 2, måske 3. Ej, du er kun... Okay. Nej, jeg er 3 måneder. Jeg har 3 måneder efter dig. Mm-hmm. Okay, til drinks. Og min lille søster, hun har... Hun har været stadig for hende.
engang et år. Hun er nået! Ej, lad være med at snakke nu. Ej, jeg mener seriøst, ja. Au, jeg har sat blot mærke, så hun er gennemsigtigt. Hold nu kæft, for fanden. Altså. Godt, nu skal vi lave tricks ud af den her. Kan du... Nu går den der grimme, lille, grimme ting. Ej, nu går vi ud i køkkenet. Nå, hvorfor skal vi derud? Fordi det er lige der, vi laver det. Ja, okay. Kom! Kom med os af. Nej, for vi skal kun... Vi skal lige op i toppen. Skære sådan her, mand. Okay, jeg skærer sådan her. Er det op i toppen? Jo, det er det rent faktisk. Kan du ikke finde to plads? To sådan drinks. Okay. Den her skal jeg drikke af. Og den her skal hun drikke af. Hvorfor tager vi ikke bare nogle rigtig drinks? Men okay. Vi skal lige da dø. Ja. Jeg skærer jo dem. Altså, vi skærer lige over her, fordi så kan vi sådan prøve at se, om man kan... Den her kniv er godt nok dårlig. Og man skærer på et mini skærebræt. Hvis man kan se det. Og så skal vi... Ej, lad mig lige smage. Du skal tage din. Så det er min. Nej, så det er min. Mine. Du må det er min pappa, hendes rigtige far. Og min mor. Ej, hvorfor tager vi ikke noget? Ved du hvad? Jeg var klog. Nej, for vi skal være med. For så smager det ikke af noget, så kan man kun smage det kolde. Det ved jeg godt. Godt. Og det er sådan cirka sådan noget her. Så fisk det. YouTube-video. Nå, vi laver en drink. Og det er ud af vand. Nej, mor, det er kun det der Sofie, hun har med. Det er kun vand og den her ting, jeg har med. Okay, det er bare sådan, det kan vi gøre. Det var bare noget, hun havde med hjemmefra. Jeg tager så meget i. Det er fordi, ja. Ah, kan du se, at det er fedt ud af brugt? Jo, jeg kan. Sofie, hvad tid er du ude, at du skulle være hjemme? Hallo? Alt for han drog det. Ja, fordi jeg skal hjem til min rigtige far. Og vi ses i morgen. Måske. Mikas! Åbenbart skal Mikas med hjem. Ja, okay. Det gør måske meget god mening. Hvorfor? Liam skal. Ej, hvad sker der? Skal din mor ikke have det der ud af? Skal mor ikke have det der ud af en ting? Hvad skal hun have været ud? Mor? Mor, det bipper. Ja. Ej, mit er sådan lidt supervandsfarvet. Ej, du... Jeg tror, jeg skal have lidt mere. Ej, det smager faktisk godt. Og vi har faktisk lavet sodavand og grape.
Ej, okay, altså, helt ærligt. Hvorfor kan man ikke lade sætter? Det er lidt besværligt. Ej. Det er bare, hvis I er nysgerrige over, hvad der bipper, så det er bare en krone. Lidt. Ej, vil du hjælpe mig med at finde noget? Er det noget? Nej. Ingen. Så kom der lys. Hvad var det, du ville have? Jeg er godt nok spændt på, hvad det her er for noget. Købe noget. Det var ikke lige det, jeg egentlig havde lyst til, når jeg har noget. Hvad er det? Benjamin, kunne du ikke snart tage at komme ud? Nå, måske skal du passe på. Nej. Måske du skulle om i det her rene tøj. Hvordan kan der komme mere ud af? Fordi... Prøv lige at se her. Vi fik lige det, jeg gør. Så ser jeg det. Ej, for fanden. Hvorfor? Ej, jeg tror, du har presset. Nej, jeg har bare presset, ligesom du gør nu. Okay. Jeg tror, vi har fået alt ud. Er det tid til det? Vi har tørt bordet af bagefter, ikke også? Ja, det lover vi. Så, jeg tror bare lige, vi skal røre rundt, så fint. Hvad er det? Det er en kæmpe stor bord. Ja. Yeah. That is the baby eye or something.